Er du klar? Jeg er fandme klar. Tuborg eller Heineken? Tuborg. Signal Iduna Park eller Allianz Arena? Signal Iduna Park. Nokia eller Bang & Olufsen? Jeg har ikke nogen serier fra Bang & Olufsen, så jeg er nødt til at sige Hjemlandet og Nokia. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? De skal til fængsel. Dem, der spiser pizza med ananas, skal til fængsel. The Rasmus mm. og Aqua eller Aqua? Begge har gode leder, men jeg tager Rasmus. Kallenberg eller Lindstrøm? Jeg har faktisk kun spillet med Kallenberg, og Lindstrøm han har gjort nogle mål mod mig, så jeg tager Thomas. Ja. Littmannen eller Laudrup? Ja, der er jeg også nødt til at gøre min finske mulighed, Littmannen. Podcast eller bog? Podcast. Den sidste. Taylor Swift eller Nicki Minaj? Taylor Swift.